Velkommen alle sammen. Vi i 4. klasse har forberedt os på et teaterstykke, som hedder Gyldsums Verden. Vi håber, I kan lide den, og forresten husk lige at lægge telefonen på lydløs. God fornøjelse. Jeg kommer hver måned, siger Gyldsum. Jeg laver din mad. Jeg vasker op. Jeg rydder op. Jeg laver det hele, og du brokker det. Lige om lidt kommer din fars elske mor og siger til mig, hvad det for en mor du er. Jeg laver det hele, og hun spiller Candy Crush. Rejs dig. Rejs dig. Jeg siger, hvad jeg har i dag. Det er onsdag. Jeg har dansk, jeg har matematik, jeg har engelsk, jeg har idræt, jeg har billedkunst. Ja, jeg kan ikke sætte det ind. Mor? Mor? Bedstemor, hvor er morgenmad? Vent lidt. Jeg er klar for spillet, der kommer. Vent lidt. Jeg kommer. Ja! Hvad skal det have? Cornflakes? Ja. Jeg er ligeglad med dig. Jeg skal spille Candy Crush færdig. Jeg er ligeglad med dig. Spis din mad. Hvorfor du viser aldrig så kærlighed for mig? Du kysser dine forældre hver morgen. Du aldrig viser så kærlighed for mig. Jeg laver det hele. Jeg gør alt for dig. Jeg er træt dig. Hello! Hej, Angie. Hvordan det går? Det går fint. Hvem er dig? Hvad du siger? Alice datter? Abba! Hun er sådan en helvisis. Jeg går ind i min vask. Fortæl det forfra. Min svigermor må køre det. Fortæl det forfra. Adjø? Adjø? Jeg skal på toilettet nu. Hvad siger du? Jeg har lavet Facebook. Hvad for noget? Facebook! Når jeg ved, så var tykkert ikke så godt. Jeg siger Facebook, du siger tykkert, er du dum? Jeg fortæller mange noget om Tyrkiet. Ja, og sådan bliver bedstefar så ved. Som I kan se, har Gyldsum det meget hårdt. Men selvom Gyldsum har det hårdt, så elsker hun sin dejlige og sjove familie. Nu går vi videre til scene 2, som foregår i Høje-Taastrup Privatskole, som vi ser 4. klasser af matematik. God fornøjelse.
Okay. Godmorgen alle sammen. Og sæt jer. Godmorgen alle sammen. Sæt jer ned. Jeg er 72 år i Kumbo. Er der en klasse lektier? Det var der mange. Ja, hvorfor har du ikke lavet din lektier? Fordi jeg har været til bryllup. Har du været til bryllup en uge? Fordi jeg også trækte min kusine i weekenden først. De alle sammen skal giftes efter en vi hver dag og så. Sæt dig ned. Hvorfor har du ikke lavet din lektier? Fordi vi har noget andet for. Hvad har du haft for? Fordi jeg kan ikke huske det. Ej, der er altså godt sæt dig ned. Hvorfor har du ikke lavet din lektier? Jeg vidste ikke, vi havde det for. Jeg har skrevet det på intro. Hvad er intro for noget? Ej, ikke sæt dig ned. Hvorfor har du ikke lavet din lektier? Jeg var til kridtfest i går. Har du været til bryllup en uge? Jeg plejer selv at min lektier sidste dag, som du ved. Ej, der er sådan. Ej, Sarah, jeg ringer til dine forældre. Hallo, jeg ringer fra et Tastrup privatskole. Hvad vil du ikke dansk? Jag kan på tyrkisk. Sara istefade dersini yapmıyor lütfen. Onunla konuşabilir misiniz? İyi günler. Nå, Charles Kumbo fra side 72. Opgave 14 skal I lave regnehistorie. Er der nogen, der ikke har forstået det? Der har ikke forstået det. Jeg har forstået det, men Azra har tyggegummi i munden. Ej, Azra, jeg siger det til dig hver dag. Vil du gerne spille ud? Tak. I opgave 15. Hvem var det? Var det dig? Nej, det var ikke mig, det var Sarah. Ej, Sarah, jeg har lige ringet til de forældre, og jeg ved, vi har været her i en halv time, og vi har ikke engang lavet en opgave. Nå, jeg går videre. Jeg går videre til opgaven. Hvorfor har du taget hendes blyant? Jeg har glemt min penalhus derhjemme hos jer. Ej, Muzaffar, du glemmer din penalhus hver dag. Vil du gerne være sød og huske den? Ja. Nå. Nå, jeg går videre til den næste opgave. Hvem var det telefon? Jeg bliver nødt til at tage den her. Ej, vil du gerne være så give en telefon? Okay. Vi har været her en halv time, og vi har ikke engang lavet én opgave. I har tidligt frikvarter.